Lad os starte bagfra. Pi, kan du lige komme op og lige hjælpe mig med at få den der ting deroppe på bordet her? Det kan du lige gøre imens. Vi snakker om, at adventstid, det er der, hvor vi venter på Jesus. Vi snakker om, at det er en ventetid. Og det har jeg tænkt lidt over. Og vi har også snakket i børnekirken, der har vi snakket om nådegaverne. Og det er klart noget, vi går efter. Vi vil gerne se, hvad Gud har planer for os, for vores børn og for os. Og vi vil se, hvad vi kan gøre for at tjene ham. Tak, Pi. Super godt. Men hvordan gør vi det? Jeg vil lige læse et stykke fra Bibelen af, og så har jeg taget en illustration med. Det er den her fine ting. I 1. Korinther 13, 8-12, der står, kærligheden hører aldrig op. Profetiske gaver, de skal forgå. Tungetale, den skal forstumme. Og kundskab, den skal forgå. For vi erkender stykvis, og vi profeterer stykvis. Men når det fuldkomne kommer, skal det stykvis forgå. Da jeg var barn, talte jeg som et barn, forstod jeg som et barn, tænkte jeg som et barn. Men da jeg blev voksen, aflagde jeg det barnlige. Endnu ser vi et spejl i en gåde, men der skal vi se ansigt til ansigt. Nu erkender jeg stykvis, men der skal jeg erkende fuldt ud, ligesom jeg selv er kendt fuldt ud. Vi hører blandt andet i teksten om, at vi erkender stykvis, og der vil komme en tid, hvor vi skal erkende fuldt ud. Men endnu erkender vi altså stykvis. Og så har jeg taget den her gave med, og den skal jeg bruge lidt hjælp med. Markus, jeg ved, du gemmer dig der, men du var så nysgerrig, da jeg kom. Så kan du komme herop og lige stå lidt. Vi har jo lært Jesus' ord at kende. Jeg tror lige, jeg flytter mig lidt. Kan du ikke stille om på den anden tid? Vi kan ikke se Markus. Hvor er du henne, Markus? Tak. Ved du, hvorfor du skal på scenen? Det er, fordi du er kønneren, jeg er. Jeg har brug for en, der ligesom kan hæve niveauet. Ja, nu skal det. Vi har lært Jesus' ord at kende. Vi kender allerede Jesus, og det er jo helt fantastisk. Og vi begynder at gå på opdagelse i Guds ord. Vi har en bibel, vi kan læse i, og vi kommer til erkendelse af Jesus. Vi har lært ham at kende, eller også kender vi ham i forvejen. Og så har vi måske været på lejr, og vi har hørt noget om nådegaverne. Så tænker man, wow, det er lige mig. Jeg vil gerne profitere. Jeg vil gerne helbrede andre mennesker. Jeg vil gerne bede for andre mennesker. Jeg kan godt tænke mig at høre noget om ham, Jesus der. Og måske beder du, måske vender du dine problemer med Jesus. Måske beder du, og der får bønnesvar. Det kan jo godt gå hen og ske. Jeg tænker, at jeg har en saks her. Så du må godt begynde at pakke den ud. Sådan lidt, hvad du synes. Måske er der en lille ting. Måske går du i skole, og så er der en ven, der du gerne vil lege med. Og du beder, kan jeg ikke godt komme hjem og lege med ham der? Vil han ikke godt lege med mig? Og du går måske frem i tro, og så spørger du, vil du ikke lege med mig i dag? Og så siger han, jamen, det vil jeg da godt. Wow, og det var lige klassens populæreste dreng, han vil gerne lege med mig alligevel. Måske har du en af de dage, hvor alting bare går godt. Det er jo helt fantastisk. Det kan også være på arbejde, hvor du måske har en kollega, du aldrig snakker med, du synes, han kunne altid se så sur ud. Men lige netop i dag, der har du bedt om, at ham kunne egentlig tage godt tænke mig, der har et bedre forhold til. Og så sætter han sig ved siden af dig i pausen, og så kommer I til at snakke sammen. Der kan ske mange gode ting. Og det er nogle af de ting, vi lige skal kigge på her i dag. Vi skal tænke på, hvad er det, vi får af Gud? De her gode gaver, vi får. Ja, du pakker den bare ud. Og når man så kommer til Jesus, og man begynder at kigge lidt i Bibelen, og man studerer Bibelen, så finder man måske nogle ting der, som er helt fantastisk. Hvad sker der så, når man finder Guds ord? Når man søger Guds ord? Skal vi lige se på det? Det kan godt være, at du skal bruge saksen måske. Nej, vent lidt. Hvad er der så nede i? Endnu en gave. Okay. Den vil jeg gerne have. Woo! Den tager jeg lige. Tak. Skal vi lige sige tak til Markus, fordi han lige har hjulpet mig lidt her. Så tænker du, det var da lidt kedeligt. Men Guds ord er ikke kedeligt. Det viser bare, at der er mere i Guds ord, end du lige regner med. Ja. Er den mindre nu? Så kommer vi til næste gang. Vi har lige hørt, at vi erkender stykvis, og vi lærer stykvis. Så måske begynder du at komme i en hjemmegruppe. Måske gør du noget mere umage med dine lektier.
Er der nogen, der gør sig umage med lektier herinde? Nej. Det er jo helt fantastisk godt, Christoffer, også der. Eller måske hører du efter, hvad dine forældre siger. Hvad dine søde forældre siger. Du finder måske ud af, at det, at man er tro i det små, det gør, at du kan blive sat over større ting. Måske er det, at du har ryddet op på dit værelse, det gør, at man kan få lov til at være længe over. Åh, det er rigtig godt. Christoffer, kan du ikke lige komme op? Hjælp mig med at pakke den her ud. Du begynder bare at pakke ud. Måske har du en god ven eller en veninde, som har det svært, og du kan trøste dem. Måske du hjælper en ven med lektierne, eller du fortæller en nabo, eller en ven om Jesus. At du går i kirke om søndagen, eller at du fortæller måske de vidnesbyr om, hvor godt det går. Wow! Og det går, du lærer, at Jesus, han kan meget mere. Det er helt fantastisk. Hvad har der så i den? Hvad giver Jesus? Jesus, han giver dig flere gaver. Ah, men det er jo helt fantastisk. Du deler måske dit liv med andre. Du deler, at du kender Jesus. Du fortæller over i skolen, at du kender Jesus. Du fortæller på arbejdet, at hey, jeg går i kirke på søndagen. Og så er der måske en, der siger, hey, det vil jeg gerne høre lidt om. Så kommer vi til at være nu det her. Du har måske været kristen ret længe, og så kan man godt gå hen og blive lidt sløv. Det er ikke fordi Jesus han er kedelig. Det er bare fordi tingene har det med at være rutine. Og blive hverdag. Det er lidt ligesom at gå til fodbold nogle gange. Vi synes det er sjovt, vi hygger os. Men vi bliver ikke så bedre måske. Vi hygger os bare til træningen. Og hænge ud sammen med de andre fodboldspillere. Måske har vi tabt en kamp, og så er det heller ikke så sjovt mere. Lad mig lige læse fra Bibelen af. Det er fra Hebræerbrevet 5:11-14. Nej, vent lidt. Jeg har ombestemt mig. Så jeg gør lige sådan her. Nå. Hebræerbrevet 6:9-12. Undskyld. Vi er dog overbevist om, at det står bedre til med jer, I kære, og at frelsen vinder jer, selv om vi taler, som vi gør. For Gud er ikke uretfærdig, så han glemmer jeres arbejde og den kærlighed, som I har vist hans navn. Ved at I har tjent og stadig tjener de hellige, men vi ønsker at hver eneste af jer til det sidste vil vise den samme iver efter den rigdom, som håbet rummer. At I ikke bliver sløve, men efterligner dem, som ved tro og tålmodighed arver det, som Gud har lovet. Det var lige... Nu har vi jo søgt Gud, og vi har fundet ham. Vi har delt Gud med andre. Det kører ikke så godt alligevel. Måske har vi det lidt svært. Jeg skal lige bruge en mere, og det skulle være Rebecca. Den gang. Og du må gerne pakke den ud. Du må godt tage den ned, hvis det er. Eller tage den ned, hvis det er. Men det kan vende for os, for Gud er ikke sløv. Han vil mere, end du aner. Måske kommer der et tegn. Måske er der en, der lige kommer og taler ind i dit liv i dag. Måske er der en, der lige vil ændre noget for dig. Måske et ord i Bibelen lige taler til dig i dag. Hå, du skal se. Så skal du give mig den ting, der er dernede, hvis der er noget i den. Hvis der er en gave mere, så skal jeg have den. Se her. Tak for hjælpen. Skal vi lige sige tak til Rebecca, fordi hun var så sød og hjælpe mig. Tak. Ja. Når det så vender for os, og vi har fundet Jesus igen, fordi det har været en lidt en svær periode, så skal vi sige tak. Vi har lært noget. Vi har lært, måske har vi set en brød del af Guds hjerte. Hans plan og hans vilje for os. Vi lærer Guds hjerte mere og mere at kende. Gaverne, de forsvinder ikke. Nu ser vi har åbnet alle de her gaver her. Gaverne, de forsvinder ikke. Men de kommer måske herinde i hjertet at være. Du ved, at hans kærlighed, den er for evig. Den er ikke kun for dig. Den er også for andre mennesker. Tænk på dem, du kender og holder af. Dem, du møder i din daglige dag.
Lad os ikke bare vente på, at vi skal have gaver her til jul. Lad os ikke bare vente på, at vi skal have flæskesteg og andesteg. Lad os bruge adventen til at komme lidt tættere på Gud. Brug tid på at gå i tro, på at søge nådegaverne og være sammen med vores far i himlen. Vær i brand, lev i taknemmelighed og med en varm følelse for Gud. Lev som om, at hver dag er en gave, der skal pakkes op og flås op. Amen. Må du gerne. Nu har Peter jo startet med en gave, som vi alle sammen har set på, der er blevet pakket ud. Jeg vil egentlig gerne dele en gave ud til alle her i dag. Christoffer, vil du dele ud? I må ikke lige pakke ud endnu. Jeg ved nemlig godt, hvad det er. Du ved nemlig godt, hvad det er. Hvad skal jeg sige, du? Jeg vil dele en gave ud, så får du andre til det. Nå, ja. Men det er jo min forlængede arm her, at dele en gave ud her. En gulerod. Det kan jeg betro dig med, at det er der ikke. Jeg er ikke ret meget gulerod, det der. Nej, det er store Mentos. Ej, I må godt begynde at pakke ud, jamen jeg der har fået. Jeg var lige ved at blive helt træt af Peter, da han startede her i dag. Fordi jeg tænkte, han stjæler da simpelthen lige nøjagtigt alt det, jeg ville gerne sige. Men det gør jo ikke noget, så viser det jo bare, at så arbejder vi jo sammen. Vi er på samme hold. Okay. Se, nu skal vi simpelthen have en øvelse her, hvor vi skal have de her pebernødder til at flyve. Harald, du går nok hurtigt til at få dem, der er høvlet ned. Men skal egentlig... Børnene har egentlig prøvet det før. Så jeg tror, de ved... man skal lige kaste pebernødden op i luften, så man ser, at man kan gribe med munden. Og hvis der er nogen, der synes, det er for meget madsvineri, så må I selvfølgelig lade være med det. Stop madspil. Er der nogen, der er gode til det? Jeg har set. Jeg ved, Markus, han var ekstremt sej til det sidste gang. Det er også en stor pebernød, det her. Okay, I må godt spise dem helt normalt. Det er helt i orden. Er der nogen, der ikke har fået noget, som gerne vil have? Nej, det er det ikke. Det er nogen, Lisbeth har hjembragt fra Bilka i Kolding. Er det ikke sådan, det er? Ja. Hvad siger du? Ja. Men faktisk så... sådan en pebernød her, der kommer flyvende, det kunne jeg godt få en til at tænke på noget andet, der kom flyvende. Og jeg kommer til at tænke på en engel. Om englen kom flyvende, det ved jeg faktisk ikke. Men vi skal have fat i Lukas evangeliet kapitel 1, vers 26-38. Og for dem, som er rigtig skarpe, så ved de, at det her det er det, vi i sådan populær daglig tale kalder juleevangeliet. Et halvt år efter, at Gud havde sendt Gabriel til Zakarias, og Gabriel er en engel, sendte han ham til Nazaret i Galilea, hvor der var en ung pige ved navn Maria. Hun var forlovet med en mand, der hed Josef, og han var af kong Davids slægt. I bør ikke smide mere med dem nu. Da Gabriel kom til hende, sagde han, fred være med dig, du er elsket af Gud, og han har store planer med dig. Det er en fantastisk hilsen at få, var. Maria blev forbløffet over de ord og spekulerede på, hvad meningen kunne være. Vær ikke bange, Maria, sagde englen, for du er udvalgt af Gud. Du vil blive gravid og føde en søn, som du skal give navnet Jesus. Han vil få stor betydning, for han er den almægtige søn. Gud Herren vil sætte ham på Davids trone, og han skal for altid være konge over Israels folk. Hans herredømme vil aldrig få ende. Men hvordan skulle jeg kunne få et barn, spurgte Maria. Jeg har jo ikke nogen mand. Englen svarede, Helligånden vil komme over dig, og hans kraft vil gøre et under i dig. Derfor skal det barn, du skal føde, blive et helligt barn, Guds søn. Og jeg kan fortælle dig, at din gamle slægtning Elisabeth, som aldrig har kunnet få børn, nu venter et barn. Hun er allerede i 6. måned. Intet er umuligt for Gud, står det så. Så siger Maria her til sidst, så er jeg parat til at acceptere Guds vilje, udbrød med Maria, og lad det blot ske, som du har sagt, og så forlod englen hende. Det her det er jo en fantastisk beretning, ikke bare fordi, at det er snart jul. Og de fleste, de kan rigtig godt lide at få julegaver og sådan noget. Jeg ved i hvert fald, da jeg var dreng, det var en af de ting, der stod allerhøjest på listen i forhold til den 24. december. Jeg var rigtig glad for gaverne. Hvad siger du, Christoffer? Har du en julegave mere?
Nej, ikke lige nu. Ja. Og lige nøjagtigt det her stykke af Bibelen her, det kommer vi til at høre en del fra her det næste stykke tid rundt omkring. Så nogen tænker måske, de kan nok blive trætte af det, men det er en fantastisk beretning. Men lad os lige prøve at dykke en lille smule ned i det. Maria, hun var jo lige så klog, som de fleste børn, de er i dag. Og det er nu her, jeg måske godt kan få lidt problemer med forældre, men der er rigtig mange, der har et problem med, at Maria, som hun selv gør opmærksom på, jeg har ingen mand, at hun kan få et barn. Og de fleste ved også, at børn de kommer i verden med storken eller med andre dyr. Så der skal noget andet til. Og når nu ikke der er nogen mand, så hvem skulle så være faren? Og selvom hun havde haft en mand, så kunne han heller ikke være faren, fordi Jesus skulle jo være Guds søn. Men der står, at Helligånden kommer over hende. Og Peter, han har været lidt inde på det her omkring med, at vi har spurgt om, at åndens nådegaver kan få lov til at blive virksom i vores liv, vi havde på lejren, da det var noget, i hvert fald børnene var meget inde omkring, og vi bad specifikt for børnene, at de måtte få lov til at opleve både profetisk tale og visdomsord og til helbredelse og nogle andre ting. Og for nogen, så har de jo rent faktisk oplevet det her. Det er også for dem, som oplever at få Jesus ind i deres liv og giver sig til at tro på ham. Der står i Guds ord, at ingen kan komme til tro ude ved Helligånden. Så det er Helligånden, som overbeviser mennesker i deres hjerter om, at det med Jesus, det er sandt. Det er noget, som det er rigtigt, når der kommer en og siger, Jesus han elsker dig, Jesus han døde for dig, og han opstod igen, og han lever i dag. Men der er rigtig mange mennesker, som ikke tror på det, og de har rigtig svært ved at tro på, at Jesus han kunne blive født af en kvinde, som aldrig nogensinde har været sammen med nogen som helst mand. Fordi det er imod naturens orden. For mit vedkommende, da jeg oplevede det at tale i tunger, der var jeg med min familie i Sverige på et tidspunkt og stiftede bekendtskab med det her, der hedder at blive døbt med Helligånden. Og der blev vi børn også bedt for, at vi måtte få lov til at opleve Helligånden på vores liv, så de her gaver de kunne blive virkelig i vores liv. Og vi havde det rigtig sjovt deroppe, men jeg havde ikke lige nogen speciel oplevelse af nogen ting. Der var ikke noget, jeg sådan mærkede. Mine forældre de havde et landbrug, og da vi kom hjem på et senere tidspunkt, der har jeg været blevet sendt ud for at plove. Og mens jeg kørte der i traktoren der, og jeg tænkte, om jeg kunne da godt tænke mig at stifte lidt mere bekendtskab med de her ting med tungetalen. Jeg tror, jeg har gået i 6. klasse eller sådan noget den stil. Og så prøvede jeg mig lidt frem, og så det kom bare stille og roligt. Men jeg havde ikke den her, hvad kan man sige, store dramatiske oplevelser, hvor jeg mærkede noget helt specielt overnaturligt. For nogle mennesker, så har de en oplevelse af, når Gud han rører ved dem, eller Helligånden rører ved dem, så er det noget stort, det er noget meget ekstraordinært. Men jeg tror faktisk for de fleste, så er nogle gange så opdager vi det ikke engang. Og faktisk så tror jeg, det har været, når nu vi ikke hører mere om det, end vi gør i Bibelen, så tror jeg faktisk, at Maria, hun har egentlig bare oplevet på sin krop, at nu var hun gravid. Jeg tror ikke, at hun har haft den her stærke oplevelse af, at nu hun bare hamret ned ad Helligånden, og så lå hun der, da hun vågnede igen, så var hun gravid. Jamen, Helligånden er udgydt over alt kød, det har vi jo hørt før. Og jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der sådan går til daglig og tænker over, at Helligånden er her. Nogle af os får lov til at opleve en gang imellem, at Helligånden rører helt sådan overnaturligt på det. Jeg har lige sådan en enkel ting her. Og bare for sådan helt for sjov at illustrere det lidt. Normalvis så kommer der kyllinger af sådan en her under rette forhold. Men det her det er et æg. Og vi ved at... Nu ved det snart. At i kvinden der er der et æg. Og det skal befrugtes. Og normalvis så skal der en sædcelle til for en mand. Det her det er farligt. Vi er i kirken. Har du ikke det? Er du overrasket? Snak vi om noget, du ikke ved noget om? Nej, jeg okay. Jeg kan godt snakke om det på vej hjem, skat. Det har vi
et æg. Og jeg tror helt enkelt, at Maria, hun har haft et æg, der har været klar til at blive befrugtet. Men hun havde ingen mand. Men Helligånden er kommet og har rørt ved det her æg og befrugtet det. Jeg ved ikke, hvor meget Maria har oplevet, men jeg tror ikke, hun har oplevet andet, end at hun er blevet gravid på et eller andet tidspunkt, eller i den her tilfælde. Og på det tidspunkt, hvor Helligånden har rørt ved det her æg, der er Jesus kommet til verden. Det tror jeg på. Også derfor tænker jeg, at Gud han synes ikke godt om abort og sådan noget. Jeg tror, at Gud han tænker, at så snart at vi har en, hvad kan man sige, en befrugtning, så har du et liv. Så når folk dit siger, jeg kan ikke tro på, at Jesus han er kommet ud af en jomfru, så kan vi alle sammen roligt sige, det tror jeg helt bestemt. Fordi hvis Gud han kan skabe et menneske ud af en håndfuld jord og blæse det livsånde i det, ja, hvorfor ikke så Jesus kom ud af en jomfru? Var det meget farligt for jer det her? Er der en af de voksne, der har lyst til et æg? Hvem er der, Harald? Jeg har salt til. Ved hvad? Nå, okay. Nej, det var ikke sådan, det lige skulle. Men. Så sådan her startede Jesu liv på jorden. Og jeg tror, når Guds ord taler jo om, at Jesus han var fuldt menneske helt igennem, men han var også helt Gud, og han var også ånd, så var det nødt til at foregå på den her måde her. Og nu er Jesus jo så kommet til verden, men han er stadigvæk herinde i livmoren på Maria. Og hvad kan man så gøre? Fordi der, hvad kan man gøre, Christoffer? Slå hende ihjel og få barnet ud. Det kan man, det er jo ikke rigtig blevet altså, levedygtigt nu. Det er stadigvæk nødt til at blive i livmoren, indtil at det kan, hvad kan man sige, leve. Ja, indtil der er gået 9 måneder. Gud han speedede ikke tingene overnaturligt op, men der var nødt til at gå de her 9 måneder. Så nu er det bare at vente, og det er, hvad dagen i dag handler om. Og som Peter han rigtig nævnte, så jeg gentager bare lige Peter en gang her. Advent kommer af latin, adventus domini, som betyder Herrens komme. Og adventstidens er en forberedelsestid til julen, hvilket også afspejler sig i de sange, vi synger om Guds løfter til mennesker om en frelser. Men adventstiden markerer også forventningen om Jesu genkomst. Og for jer børn, så er I nok rigtig glade for, at I ikke skal vente 9 måneder på juleaften fra nu af. Fordi det var længe. Vi er ikke den eneste, der har haft alt det der i skolen. Nej. Ja, men du havde om det, inden at du kom i skole. Det ved vi godt. Og inde i alle mennesker, der tror jeg, at Gud han har lagt en grund. Han har lagt en drøm i alle mennesker. Han har skabt en længsel. Han har lagt et ønske og et talent, som behøver en berøring af Guds ånd for at blive rigtig levende. For at det kan komme få sit rigtige liv. Der er så en som Moses. Der lå også noget i ham om at ville beskytte hans eget folk. Og Moses, han var jo faktisk egentlig dødsdømt til at starte med, men bliver reddet, fordi hans mor putter ham i en sivkur og skubber ham ned af floden. Og der samler faraos datter kurven ind, og Moses han bliver en del af faraos hus. Det var ikke datter, det var mor. Hvem samlede den op? Moren til hvad? Nej, moren puttede ham i kurven, og så var det en anden, der samlede Moses op. Okay, ja. Og i Moses, der var den her naturlige, det naturlige behov for at beskytte sit eget folk. Så da han på et tidspunkt ser en egypter slå en af jøderne, som var hans eget folk, så reagerer Moses ved at slå egypteren ihjel. Det var ikke særlig smart gjort. Hvad siger du? Det kunne man måske godt forstå. Nej, fordi nu var Moses jo lige pludselig nødt til at flygte jo. Så, og der var Moses cirka 4 år, og så flygtede han ud i en ørken, hvor han kom til at passe får og andet smådyr i endnu 40 år. Og da han så var 80 år, så kaldte Gud ham så til at tage til Israel for at hente Guds folk derfra.
ud af Egypten til Israel. Undskyld, vi roder rundt i det. Okay, så i Moses, der var en naturlig ting, men det behøvede en naturlig trang til at gøre noget for sit eget folk. Men det kom ud forkert, fordi at det ikke først var blevet berørt af Gud. Og derfor har vi alle sammen brug for, at det, som er inde i os, at det får lov til at få en berøring af Guds ånd, sådan at det kan få sit rigtige liv. Men når så først, at vi har fået den her berøring, der er i nogle enkelte tilfælde, så hører vi om, at fra nu af, så sker der bare alt det vilde. Men langt de fleste, de får lov til at opleve, hvordan det her, det stille og roligt bliver til mere og mere liv, ligesom et foster inde i en livmor, som vokser sig op og bliver et barn, og der så kommer en fødsel. Så vi er nødt til at også at tage tid til at vente, og nogle gange så er det rigtig, rigtig strenge. Jeg har ingen fornemmelse af, hvor vidt vi er, og hvor, men jeg havde egentlig planlagt, at vi skulle se et stykke af Kung Fu Panda. Men vi har den altså desværre kun på engelsk. Kan I arbejde med det? Ja. Ja, men den kan ikke køre her. Even when Master Mantis was but a wee bug, he was fast, lightning fast. Whenever anybody needed some help, Kaboy! He was there. Get him! He was the hero of the valley. But he had one tiny problem. Waiter, I'm starving over here. He was totally impatient. What's taking so long? Jeg tror bare, vi cutter den der. Hvor mange her kender Kung Fu Panda? Okay. Så I kender godt knæler. Den her lille græshopper-lignende ting. Det, som den her sekvens skal fortælle om, er, at knæler er lynhurtig og ekstrem utålmodig. Og når så folk, at de kommer og spørger om hjælp med en eller anden ting, så er han faktisk på vej videre, inden at de når at fortælle færdig flere gange. Og det ender med, fordi han ikke venter på at høre, hvad der skal ske. Der er en person. Der er et får. Der er et får, som har kommer til knæler og siger, vi har fået stjålet al vores uld. Og det er krokodillerne, der har stjålet det. Krokodillebanden. Uldfrakkerne. Så kan de ikke holde varmen om vinteren. Det er et problem. Så han skynder sig afsted til krokodillebanden. Man glemmer at blive så lang tid, han får at vide, at de er gode til at sætte fælder op. Og hvad sker der som det første, når han kommer frem? Hvad? Ja. At han går hen til uldfrakkerne. Nej, han bliver... Ja. Og så bliver han fanget i en fælde, fordi han ikke havde tid til at vente på at høre det hele, før han kom afsted. Og dagene, de gik bare i ring, og i ring, og i ring. Og til sidst, så lå han der, og lige pludselig, så oplevede han at få tålmodighed. Ja. Så det er vigtigt, at vi venter på, at Gud han taler til os om forskellige ting, og at det, som Gud han har bestemt os til, at vi går i gang med det på det rigtige tidspunkt, så ikke, at vi kommer ud i alt for mange problemer. Og mens vi venter, så kan det jo være rigtig træls, og det kan være rigtig hårdt at komme derhen, hvor vi jo oplever en fødsel. Og fødsel, det kan være hårdt nok i sig selv. Ikke at jeg har prøvet det, men jeg har ladet mig fortælle, at det ikke er noget særligt. Vi skal i hvert fald ikke have flere børn, har jeg hørt. Har du et billede til mig, Dicky? Jeg var ude og gå en tur med Jonathan i barnevognen her i sommers på et tidspunkt. Og der har vi lige fået ny asfalt på. Og op ad asfalten, helt ny asfalt, bare lige 2 dage efter, så var der sådan nogle spire af græs,
der kommer op af selve asfalten. Det var ikke ret mange dage efter. Og vi ved, at alle planter, de har sådan deres naturlige gang. At det er et frø, der bliver kommer i jorden, og så vokser det op og bliver til det, det skal. Men til at starte med, så er det bare en spire, og alle planter skal som regel igennem en eller anden form for... Mange planter skal igennem en form for mængde jord. Og det er ikke altid måske lige spændende at skal igennem alt det her først. Og når så man først er kommet igennem 5 cm jord, og så kommer til 5 cm asfalt, så kan det godt være, at de fleste vil få lyst til at give op. Jeg ved godt, at det gør et frø, en spire, ikke? Men hvis vi tager det i forhold til os, vi tænker, nu er vi gået igennem sådan et stykke med en lille smule modstand, nu skal vi igennem sådan et stykke mere, og det er endnu hårdere end det, vi har været igennem. Men hvis vi vil holde ud, så har vi muligheden for virkelig at få lov til at opleve den her succes. Jeg vil gerne slutte af med at fortælle en beretning om en god ven, som jeg har, som for nogle år siden blev skilt fra hans kone. Og det var sådan, når vi kigger bagud, så var det udelukkende stort set ham, som egentlig ønskede det. Han var meget syg af epilepsi, og de har gjort en masse for at hjælpe ham. Medicinsk og så videre. Nu har han så fået en operation. Det minder om noget, men det er samme princip som en pacemaker, som bliver lagt ind under huden her og sender nogle impulser til hans hjerne. Så faktisk nu så har han faktisk, han har aldrig haft det så godt som han har det nu faktisk. Men han har i løbet af sit liv også efter han er blevet kristen fået ord for at han skal gøre nogle ting i Guds rige, og han har haft et oplevelse af, at han skulle også tage ud på missionsmarken også til andre lande. Og et eller andet sted, så har det jo lagt dybt nede det her. Men faktisk, jeg snakkede med ham lige her for 2 dage siden her, hvor han sagde, at jeg havde opgivet det her fuldt og helt. Ham og hans ekskone, de har gået igennem en tid, hvor de har været sammen med nogen, som rådgiver par. Og det har så resulteret i, at vi faktisk skal til deres, hvad kan man sige, genforening eller deres ægteskab. Og ikke næste weekend. Jo, det er nu på lørdag. Og jeg glæder mig sådan over, at vi vil få lov til at opleve det her. Men han siger, det her det er så uvirkeligt for mig. Fordi alle de her ting, som jeg håbede på en gang at skulle blive sendt ud, enten som missionær eller på missionsmarken, det var en umulighed for mig det her. Der var ingen mulighed for, at det her kunne ske. Men nu skal han ned og besøge hans kones familie, som bor i Kenya, igen, fordi de også ligesom skal være en del af det her. Men den menighed, som hun er kommet i op i Thisted, de har faktisk ringet og sagt, ved hvad, når I alligevel er i Kenya, kan I ikke lige tage en tur til Etiopien også en uges tid? Vi skal nok sørge for at betale for jer. I skal lige på sådan en missionstur der, og han siger, lige pludselig, så er det der bare. Alt det, som jeg har ofte en oplevelse af, at Gud han har talt til mig om, nu kan jeg begynde at gå ind i det. Uden at det på nogen måde, han har kunne forudse det. Det har været en rigtig hård tid at komme igennem det her. Og alt håb har været ude. Men alligevel, Gud han kan bare lave det her gennembrud. Og der, hvor det ser allersortest ud. Ved hvad? Der kan vi få lov til at opleve de allerstærkeste gennembrud overhovedet. Amen. Det er super godt. Kanon. Ja. Jeg har lige skrevet nogle notater ned. Nu vil jeg gå ind i juletiden, hvad Tom han lige snakker om. Det er forunderligt ved, at Jesus han er født af en jomfru. Vi skal ikke lade os kue her i juletiden med at sige, at folk de siger det ikke. Det passer ikke. Selvfølgelig passer det. Selvfølgelig er det sådan, det foregik. Selvfølgelig er der mere imellem himmel og jord, end vi hører om. Gud han har skabt noget forunderligt i os. Lad os gå efter alle berøringer fra Gud. Lad os være tålmodige og gå efter hele Guds budskab. Så har jeg lige sådan
Hvad kan man bruge sådan, hvad kan man bruge sådan en prædiken for? Jeg ved ikke, om der er nogle børn derom, der har hørt efter. Er der det derom? Det ved jeg ikke. Så prøv det her. Så jeg lige kan gøre det her. Ja, må jeg ikke det? Må jeg låne din nu? Ja, du må klippe alt det, du vil. Jamen, det vil jeg faktisk gerne. Prøv at se her. Du skal ikke bruge den igen, din, vel? Jamen, jeg kan printe den ny ud. Nå, okay. Så prøv at se her. I skal lade prædiken være en ledestjerne. Brug den, når I kommer hjem. Hvorfor skal vi så gøre det? Nu låner jeg altså Toms prædiken, så jeg håber ikke, han bliver sur. Klaus, skal vi ikke få sådan et kamera heroppe, så man sådan rigtig forældre, så du skal stå og dumme. Prøv her, når I så går ud i verden, ikke? Jeg er dejlige børn. Så skal I bringe den kærlighed, I har fået her. Fordi der er en derude, der mangler det. Prøv at se. Hvis I tager Gud og går ud med ham, så passer han ind et eller andet sted. Så tænker jeg, for lige at slutte af, så skal vi lige drille Elisabeth lidt, hvor hun er. Det var helt kanon, det du sagde, Elisabeth. Det bedste sted at synge lovsang, det er under bruseren. Det er nemlig rent lovsang. så synes jeg bare, vi skal sige tak til Tom. Ja.